Indland begår man altid overgreb mod børn, når man er pædofil. Og er alle overgrebsmænd pædofile? Få svaret her. Af Frederik Hugo Ledegaard Arter og Anne Skjerning i P1 Dokumentarserien Hjælp mig, jeg er pædofil fortæller tre unge mænd med pædofile følelser deres historie om selvmordstanker, ensomhed og frygten for at fortælle nogen om deres tanker. De er alle såkaldte dydige pædofile, personer, som kalder sig selv pædofile, men tager afstand fra seksuelle krænkelser af børn. Men hvad er det helt præcist, der kendetegner en pædofil? Her er et overblik. 1. Hvad er en pædofil? Pædofili er en diagnose ifølge Verdenssundhedsorganisationen, WHO. For at leve op til diagnosen skal man have en seksuel forkærlighed for børn. Tiltrækningen til børn skal være stærkere end til voksne. Det er ikke tilstrækkeligt at være tiltrukket af børn eller kunne lide at kigge på børneporno, for at få diagnosen pædofil. Flertallet af de mennesker, der har seksuelle tanker og fantasier om børn, herunder pædofile, er ikke aktive. De har seksuelle tanker og fantasier om børn, men uden at handle på dem, siger flere eksperter. 2. Kan man være pædofil uden at krænke børn? Ja, der findes også mennesker, der krænker børn seksuelt, som ikke er pædofile. Læs også, Oliver er pædofil, jeg kunne aldrig finde på at handle på mine lyster 3. Hvor mange voksne har seksuelle tanker om børn? Internationale undersøgelser peger på, at mellem 3% af den voksne befolkning har seksuelle tanker og fantasier om børn, som ikke er kommet i puberteten eller er i begyndelsen af puberteten. Læs også, partier åbner for anonym behandling af pædofile 4. Hvorfor bliver man pædofil? Årsagerne til, at nogle mennesker bliver pædofile, er ikke fastslået, og der er begrænset forskning på området. Men nyere forskning peger på, at det er en afvigelse i hjerneudviklingen, som opstår i fostertilstanden. Pædofili rammer hovedsageligt mænd, men også kvinder. Pædofili optræder i alle samfundslag. Læs også. Hundredvis af danske pædofile møder liges indet på det mørke internet 5. Hvor kan man få hjælp? Folk med seksuelle tanker og fantasier om børn kan få hjælp hos det offentlige, for eksempel hos de seksologiske klinikker i psykiatrien. Også pårørende kan få hjælp. Hvis man er over 18 år, er det muligt at få anonym telefonrådgivning hos Brydcirklen. Telefonnummer er 65 909 909. Brydcirklen kan også informere om behandlingstilbud i København, Aarhus og Odense. Hvis man er under 18 år, kan man kontakte Janus Centret. Telefonnummeret er 33 69 03 69. Kilder: Seksologisk Klinik, Rede Barnet, Janus Centret og Karen Munk, der er lektor og psykolog på Aarhus Universitet.